Okay, hvad så? Hej. Velkommen til min blog, Ung i Kina. Ja, som du kan høre på navnet, så handler det primært set om Kina. Lad mig lige starte med at præsentere mig selv lidt, da det jo egentlig er en introvideo. Mit navn er Jonas Nyman Huber. Jeg er 19 år gammel og kommer fra Viborg. Ja, og her i sommer, der blev jeg så student på Viborg Katedralskole. Og så fik jeg muligheden for at komme til Kina og bo og arbejde et halvt år. Arbejde for det danske eget firma Coloplast. Coloplast producerer blandt andet stomiposer og produkter til folk, der har problemer med urinvejen. Sådan nogle ting i den genre. Det er også lige meget, det kommer jeg senere ind på. Men i hvert fald, der fik jeg den mulighed for at komme til Coloplast i Zhuhai, i Kina. Jeg er den første dansker faktisk, der blev praktikant derude. Jeg var ekstremt heldig at få det. Det er så en anden side af sagen. Men jeg sagde jo selvfølgelig ja tak, og nu er jeg så her. Og Coloplast, de fandt så hurtigt 5 familier, kinesiske familier, jeg kunne bo ved. Og lige nu der er jeg så ved min tredje, og har boet i Kina i 2 måneder nu. Og ja, jeg får sgu oplevet en hel del. Jeg får faktisk oplevet rigtig meget. Og jeg tænkte egentlig, hvorfor ikke prøve at lave en blog om det? Fordi jeg har sgu aldrig prøvet at lave en blog før. Jeg synes sgu egentlig, det er meget sjovt. Jeg har intet erfaring på det overhovedet. Så, og det er også det, sådan lidt, jeg prøvede at skrive lidt dagbog på et tidspunkt, men det gad jeg sgu egentlig ikke rigtigt, fordi det interesserer mig sgu ikke rigtigt at skrive lange romaner. Men så fandt jeg ud af, hvorfor ikke bare lave en videoblog i stedet for. Så det gør jeg. Så her følgende på siden, der vil jeg så komme lidt omkring på, hvad det er, jeg laver. Fortælle lidt, hvis jeg har nogle historier, som jeg gerne vil ud med. Et eller andet, som har gjort indtryk på mig. Og lige for at sige det, altså det er jo ikke sådan, at jeg vil tilpasse min video efter, hvor mange views jeg kan få. Jeg tilpasser det egentlig efter, hvad jeg selv synes er interessant. Så det kan være, at den bliver lidt egocentreret. Det er jo min blog, så jeg kan jo egentlig gøre, hvad jeg vil. Så. Men i hvert fald, jeg vil løbende komme med videoer i løbet af mit ophold her, som vil ende i februar næste år. Sådan som den primære plan ser ud lige nu i hvert fald. Så ha' det godt derude, og vi snakkes ved. Hej hej.